Stærkt prisfald på flybilletter, udsigt til dyre benzin, og så stiller vi skarp på opturen på aktiemarkedet. Kan festen fortsætte? God aften og velkommen til 22 Finans. Priserne på flybilletter var før askeskyen helt i bund, men nu er der nærmest et brandudsalg i gang. På de to mest benyttede oversøiske destinationer i maj er priserne faldet markant. Nu er prisen på en billet til New York faldet 14%. Og den ser vi her. Vil man til Bangkok er prisen faldet med 15%. Priserne i Europa er faldet endnu mere. London er faldet med 36%. Og vil man til Mallorca, så er prisen nu faldet hele 37%. Og Martin Lumby, I følger jo flypriserne meget tæt. Hvorfor falder priserne så meget, som de gør? Jamen for det første vil jeg sige, at det er et markant prisfald, som vi er vidne til. Og priserne var, som du så rigtig sagde, rigtig lave før hele problematikken med askeskyen her. Men grunden til, at vi oplever så stort prisfald, det er simpelthen på grund af en overkapacitet. Det vil sige, at der er rigtig mange flybilletter til salg, og der er rigtig få, som har lyst til at købe dem på nuværende tidspunkt, fordi markedet stadigvæk er meget usikkert, eller sådan oplever forbrugerne det i hvert fald. Og den overkapacitet, det er simpelthen det, der gør, at priserne er så lave. Man skal simpelthen have solgt nogle flybilletter nu, og have fyldt nogle sæder og ovenpå igen. Men hvorfor holder folk sig hjemme? Er de bange for, at endnu en askesky opstår? Jamen, det er klart, at nu har der været et par uger, hvor markedet har været utrolig ramt, og der har været meget stor usikkerhed, og pressen har skrevet stolpe op og stolpe ned omkring de her forfærdelige historier med folk, der er strandet det ene og det andet sted. Og det er det, som det her det er et udtryk for. Og vi tror på, at det bliver ved, altså prisfaldet, det bliver ved. Hvor længe tror du, det bliver ved, ja, prisfaldet? Vi tror, at vi vil se det de næste 6 uger, og så kommer vi ind i højsæson igen for salget af flybilletter op til sommerferien. Og så tror vi, at hvis ikke der sker nogle ydre omstændigheder, at vi vil se, at priserne begynder at stabilisere sig på det niveau, som de var på inden askeskyen. Og hvor er det så, man kan gøre de gode kup i øjeblikket? Er det i Europa, som vi så her på grafikken? Ja, jeg vil sige, at de mest populære destinationer i Europa, de er virkelig, virkelig billige lige nu. Der oplever vi jo prisfald på 30-45% i forhold til samme tidspunkt sidste år. Men det er også her, hvor vi på Momondo har en meget stor opgave, hvor vi følger prisudviklingen meget nøje. Og et rigtig godt råd, det er, at man sammenligner priserne, inden man køber. Men Martin Lumby, holder prisreduktionen så kun i de næste 6 uger, som du snakker om, eller kan man faktisk også gøre et kup nu, som rækker længere frem? Ja, det kan man godt. Hvis man skal afsted i juli, så er det en rigtig god idé at planlægge på nuværende tidspunkt, hvor det er, at priserne de er lave. Det er nu, man skal købe en billig rejse. Tak skal du have, Martin Lumby. Selv tak.